Siger kære og rigtig, rigtig hjertelig velkommen til endnu en omgang mega fedt Ark Operation. Oh yeah, mens. Og som altid, så har jeg glædet mig mega, mega og så meget til at skulle lave det her afsnit til jer. Fordi jeg har planlagt lidt. Jeg har arbejdet mega intens på flere ting. Jeg er så småt sådan ligesom begyndt at farme en hel del materialer, til vi kan begynde at flytte. Og farme materialer til sådan noget spændende noget her, vi skal lege med her lige om lidt. Og har faktisk fået farmet og fået sådan bygget lidt op. Lidt starten på, at vi kan begynde at flytte en lille smule base faktisk. Så det bliver super, super awesome. Og jeg håber naturligvis, at I har nydt min sidste collab her, jeg havde sammen med Kumkin. Jeg synes i hvert fald, det var super, super awesome at få lov til at lave noget sammen med Kumkin igen. Og som altid, så har jeg jo sådan tænkt lidt i forvejen for, hvad det var, vi skulle i dagens episode simpelthen. Og vi skulle altså ikke bare kun gå og farme og bygge og sådan nogle ting. Så jeg tænkte, siger, hvad skal vi tæmme i dag? Okay, vi skal tæmme noget, hvor der at jeg skal lære noget, der hedder en boulder. Ja, det hedder en boulder, så vil jeg ikke se. BOULDER. Hvorfor fanden vil den ikke lade mig lære det? Fordi det vi skal bruge, det er sådan en katapult turret, som jeg har lavet, men jeg kan bare ikke forstå, hvorfor jeg ikke kan få lov til at lære selve Aminus. Hvor fanden var han? Du skal ikke derind, du. Det er selvfølgelig, fordi det skal laves hernede, siger jeg. For fanden da. Jamen, for dævlen da. Nå, okay. Fordi jeg har sådan set lige fyldt min kom her. Bum, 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 bum. Okay. Du bliver en tyk. Nu vil jeg lige gøre noget ved. Smid lige sådan her. Og jeg har tæmmet mig en female ravager, faktisk. Så vi faktisk kunne begynde at breed ravagers. Så hvis det var noget, I rigtig, rigtig godt kunne se, så må I rigtig gerne smide ned i kommentarerne. Om I gerne vil se ravager babyer. Nogle små, bitte søde hundevalpe. Men det er ikke det, vi skal i gang med lige nu. Jeg har noget helt, helt andet i støbeskeen. Og hvis alt går vel, så laver vi et episk team i dag. Men lad os nu lige se, hvordan jeg tør for stamene. Genialt, siger jeg. Okay, rulle. Ja, og vi bliver ved med at rulle. Ja. Sådan. Okay. Yes. Bum. Ammo. Craft. Jeg har bare forladet 24 af dem. Det kommer sådan set ikke noget. Fordi så har vi altid mulighed for ligesom at få forlavet nogle flere. Fedt. Det her, det skal nok blive godt, det her. Planen er sådan set, at og jeg har også forberedt med nogle gates her, sådan der lige skal lukkes med, hvis jeg når det. Lad os lige se her, fordi jeg skal sådan set, jeg ved sgu ikke helt, om jeg skal bruge alfa, eller hvad jeg skal. Det burde ikke være nødvendigt, men det er vigtigt, at vi lige får whistlet dem her på passiv. Og så de andre herinde. De skal også lige på passiv, fordi at den, vi skal til at lege med, det er en hvor fanden er han? Du er der. De er based. Og hvad var det, der var der?
hvad skuede mit øje? Var det en spejnål, der gik der? Okay. Okay, så har vi i hvert fald fået dens opmærksomhed, så er spørgsmålet bare, hvornår fanden er den family, der er skidt der? Enten så går det her, det går sindssygt godt, eller så går det af helvede til. Og jeg håber på det først. Lad mig sige det sådan. Kom så. What? Så. Okay. Hvis du nu gad og lege med, ville det være fedt. Okay, den rammer i hvert fald. Det er den, der rammer. Okay, lad os se. Lad os se. Så lang tid kan det sgu ikke tage, mand. Altså. Øj. Jeg husker, jeg ramte en på et tidspunkt. Der kom den. Der gik like. Ja, hvad ved jeg. Så kom den bare. Den kom bare styrt den så på vandet. Altså. Shit, det er så sjovt ud, mand. Og så virkelig, den kom hoppen sådan op og sådan noget. Det så sådan rimelig sjovt ud. Og det er faktisk et ganske fornuftigt level i level 64. Jeg var inde og se en guide til det, hvordan det var, at man sådan lige kunne gøre det her. Fordi det er selvfølgelig ikke desværre mig, der har fået en brillante idé og at lave en form for trap til den. Hvad fanden har du gang i? Den er færdig, altså. Det er utroligt. Kom nu. Okay. Har du glemt mig? Jeg er lige her. Jeg kunne sindssygt godt tænke mig dig, men... Kom nu. Ej. Okay. Og den er så lidt ligesom Rock Elementals faktisk, hvor det er, at du skal give den sådan en form for, hvad kan man sige, damage, før den sådan ligesom bliver tæmmet. Men du skal så ikke gøre det med der var stop der. Det skal du ikke gøre med bazooka og lignende. Det er med med sådan en en katapult tænges derovre. Altså det var da utroligt. Det undersøger jeg lige det her, og så vender jeg tilbage lige om lidt med ens. Og så er jeg tilbage igen, og den er sådan rimelig hurtig faktisk, den her. Kom med ind. Ej, nu holder I kraftedet at pakke mig op. I bæver bavianer. Hop med det der piste her. Kom så, flæk den. Okay, det er der gider ikke det her. Pang. Kom her, din schufter. Jeg vidste, jeg skulle tage alfa med ud. Nå. Okay. Jamen, taktikken er så, at vi skal ramme i kroppen. Men
den der midterdel der. Hej. Okay. Okay. Følger du sådan med nu? Sådan agtigt? Okay, det var sådan en ting. Kunne jeg måske få dig til at dreje igen? Fister. Fuck, den dør, det her. Fuck! Noget pis. Ej, man. Nå. Okay. Kan du kigge den her vej, min ven? Fuck! Nå, røv. Nå. Ja. Jamen, så lærer de også i dag, hvordan man ikke skulle gøre det. Goddammit. Okay, kunne jeg få dig, Dode, kunne jeg fly herover? Kunne jeg godt bruge en til at bære sådan agtigt med? Hvis det kunne lade sig gøre. Tak. Fedt, du kan ikke komme igennem der. Okay. Nu vi har droppet noget af alt det her polymer her. Nå. Ja, ja. Jamen, vi gjorde et forsøg, peeps. Flæk den. Mindre det der. Kom her, dø nu. Ej, mand. Alting, det driller dig også bare i dag, hva'? Kom her, få nogle flere tæsk. Og det tog mig bare en krig om at få den der kajte herovre. Nu slipper fanden gennem ikke den her gang, det kan jeg lige fortælle dig. Kom her, din satan. Kom her, gå væk. Shifter. Nå. Så må vi jo hellere se, om der er flere af de her karkinosser. Fordi vi har jo... Altså, jeg tænker, vi sådan set skal blive ved, indtil der, vi ligesom ikke har flere, hvad kan man sige... skud tilbage, sådan set. Jeg tror, det vil... Så jeg ligesom også med god samvittighed sige, at... så jeg gjorde, hvad jeg kunne i den her omgang, i hvert fald. Okay. Jamen, skal vi ikke sige, at... at jeg får craftet noget nyt? Og så får jeg lukket en ny med herover, fordi det kommer til at tage en krig. Hvad level dem bliver, det ved jeg så ikke lige helt. Det må jeg lige ud og kigge efter, om der ikke er nogen. Der er jo helvede af dem herude i søen herude. Så, skal vi ikke bare sige, at vi ses lige om lidt, mens. Og så er jeg tilbage igen, peeps. Med en level 40 female. Kraken også. Ikke lige så god som den anden, men... Vi må jo alle sammen nøjes. Lad os se, om vi kan gøre det her rigtigt. Man laver ikke den der... Nej, det er noget skidt, det der. Jeg skal have den til at... Kom her, smukke. Jeg kan prøve at kigge.
Det brød du da ikke om, hva'? Hej. Nej, ej, din ting. Flyttede du dig lige i det der sekund der? Nu sætter du armen op også. Altså, du er sgu da... Ej. Udulig. Kom nu her. Kig nu på mig. Kig nu på mig. Okay, det her er den sidste, vi er tilbage. Så skal vi overcraft flere af dem her. Okay, kunne jeg få dig til at... Hvad siger jeg, men? Hvad? Prøv lige at Det der er stressende, det der. Hallo? Riv. God damn it. Okay. Lad os se, hvad du har på dig. Du har lidt sten. Godt nok. Godt nok, vi har fået sådan... Farm sådan rimelig meget... Flyt dig! Vi har fået sådan... Farm sådan rimelig meget metal alligevel. Man... Jeg nægter at skal bruge alt min metal på det her skidt her. Shit, det er svært, det her. Er I så åndssvagt? Det er altså bare at blive et bæst. Altså... Kom så herovre. Og har du ikke forstået? Kom over til mig. Okay. Men altså, det er sådan set the basic of it, sådan set. Mere eller mindre. Bare træls ikke få skidt til sådan og gå ned, jo. Okay. Okay, prøv lige at vente dem. Ej, mand, altså kan jeg ikke engang skyde. Okay. Nej, for satan. Nej. Og det? Det var det. Okay. Sådan noget pis. Vi har ingen cross her, så ikke engang. Se, hvor fanden det her skyder ind. Hallo. Juhu. Hold nu. Okay. Ja, jeg kan godt se, hvor fanden det her det bærer ind. Samme sted som før. Nå.
Jamen, det ser det vist ud til, at den gode Sirk, han må farbejde lidt videre på sin, sin fælde her. Fordi, to døde. Det, ja. Sirk, han er ikke fan. Så, men, jeg kigger lige på det pips, og så er jeg tilbage lige om lidt. Og så er jeg tilbage igen. Og normalt, så har jeg det sgu sådan lidt, at jeg bliver ved med at tæmme dinos, eller forsøge på at tæmme dem, indtil jeg har tæmme. Og jeg er nødt til at sige, at nu har jeg slået, jeg ved ikke, hvor mange af dem her ihjel efterhånden. Og jeg har ændret taktik og sådan noget, og jeg har flyttet mine skydeting, den har jeg flyttet op og står og skyder på den, og har sat bear traps, og ja, der er bare ikke lige pt. Noget, der virker, synes jeg i hvert fald. Om det er mig, der gør noget forkert, eller hvad det er, det pas. Det skal jeg undersøge noget mere. Men der var i hvert fald et fail tame fra min side af. Det er ikke normalt lige noget, jeg gør i. Så, og der er rigtig, rigtig mange af jer, der også har skrevet, jamen Sirk, hvad de hedder. Ved du godt, at de her sorte svampe, der er med i Aberration, at de er sådan set narcotics? Og ja, det har jeg fundet ud af, og tusind tak for det. Tusind tak for alle jeres mega awesome råd, I kommer med. Dem er jeg super, super glad for. Og jeg forsøger at bruge dem så vidt muligt, så hvis I har et eller andet rigtig, rigtig god idé til, hvordan jeg kan lave den her fælde. Hvis der er en fælde, der har virket for dig, der sidder og spiller Aberration, så må du rigtig gerne skrive den ned i kommentarerne ned for, hvordan jeg bare gør det, fordi jeg er lidt på bare bund lige pt. Det må jeg nok sige. Hvilket ikke plejer at ligne mig, men sådan er det jo med Aberration. Det er nyt, og det er spændende, og det hele, og det er super, super lækkert. Jeg er super, super glad for at spille det. Lad os lige prøve at komme herop, fordi det var en anden ting, jeg også fandt ud af sådan set. Det var, at Alpha sådan set her kan... ja, sådan her. Han kan gå op og ned af de her wires her. Og det hjælper mig sådan set med, med de næste par ting. Fordi det er sådan set måden, jeg har tænkt mig på, at vi skal op til vores, vores nye basested. Og... og jeg skal sådan lige have de sidste ting på plads, fordi jeg vil vise jer det. Det betyder, at jeg blandt andet skal farme noget mere. Og jeg skal have gjort noget mere sådan generelt ved det derovre. For jeg synes, det er sådan altså, så klar til, at vi sådan lige kan begynde at placere og bygge derovre sådan generelt og sådan noget. Men det minder mig om sådan set, at vi skal have timmet nogle... Vi skal sådan set have timmet nogle stegos sådan set. Og det skal sådan både være en female og en male, sådan set. Og så undrer jeg er sikkert over, hvorfor og sådan noget. Og det er ganske simpelt. Vi skal sådan set bruge dem til... til at tæmme basilisk senere. Den der kæmpe store slange, der også er herinde. Okay, er der ikke noget med... Kan du ikke komme herind? Jo, det kan jeg. Og det kan den der åndssvage stego der, ikke? Okay, au, for hule hele. Okay, det er alt for godt holdt til det her. Au, au, au. Okay. Løbe. Så, så hvis ikke vi kan tæmme en kraken også, så kan vi mindst tæmme et par stegos i hvert fald. Og så langt så godt, tænker jeg sådan set, fordi det bliver så godt gjort. Så vi kan begynde at tæmme basilisker, og jeg tænker nok, jamen Sirk, hvad fanden skal du bruge stegos til? Det er sådan, at der kom jo en opdatering til Ark, hvor det var, at man kunne begynde at tæmme Titan Boars. Og det skulle man så gøre med Fertilized A. Og det er det altså også med basiliskerne. Det er også med Fertilized A. Så, så jo, det er super, super awesome og super, super nice. Og og hvis I har nogle super fede navne, nu kan I se, at vi fik en 84 mail stego ned. Det var nice alligevel.
Vi har nogle makrobær med her. Sådan, kom så her. Så jo, det var sådan set planen. Og så lad os lige prøve at se sådan her blom. Og så kan vi gå og skyde din lille veninde ned herover, som du har herover. Hun er ikke lige så højt level, så må den ikke... Hun kommer der, gør hun. Hej. Du har fart på. Sådan, og ned er du. Det er godt. Bum, bum. Sådan. Jamen, så langt, så godt. Så hvis I har et super, super awesome navn til vores nye Stagos, så må I rigtig, rigtig, rigtig gerne smide det ned i kommentarerne. Og, ja. vi har også en anden, vi skal have navngivet. Og vi kan lige skal lige få Alfa med ud her. Velkommen her, Alfa. Sådan. Fordi vi skal sådan set have navngivet vores Road Rat, nemlig. Du har fået nogle levels også. Hold da op, du har fået 6 levels. Lad os lige få smidt dem der i. Sådan. I dig, sådan. Og der også med dig. Stærkt. Så jo. Og lad mig lige gå ud og tjekke til mit team her. Og så tænker jeg sådan set lige, at jeg lige får kigget på alle jeres mega awesome navnforslag, der er kommet ind. Og så ses vi over Road Ratten lige om lidt, mens. Så er jeg tilbage igen. Og der er kommet super, super mange fede forslag ind til, hvad det hedder, vores kære Road Rat her. Og jeg er lidt fan af det der navn Remy fra Ratatouille, altså Disney-filmen der. Eller er det DreamWorks? Det kan jeg ikke huske. Men i hvert fald, så har jeg altid været fan af den film. Jeg har altid synes, det var konge. Så, men, så tusind, tusind tak til alle jer, der kom med mega awesome kommentarer. Og... og generelt, mega awesome kommentar, sådan generelt, altså, jeg synes, det er super, super nice. Og I smadrer den der like-knap der. Og hvis I rigtig, rigtig godt kan lide det her afsnit her, så må I også rigtig gerne smadre like-knappen den her gang. Så, fordi så viser I nemlig mig, at I super, super godt kan lide Ark Aberration. Oh yeah, mans. Men Ronja Blå, hun kom med navnet... hvad var det, var? Det var Rosita, hun kom med. Og Rosita er simpelthen ting, så tusind, tusind tak for det, Ronja. Det er jeg super, super glad for. Og det går jo stille og roligt fremad med vores, vores teams herude. Der går sådan en dodo herude. Dehydrated. Mm-hmm. Fik vi lige sådan der. Mains. Mains. Så, og de her stagos her, de er altså op lige om lidt. Så, men udenbart, så var der altså ikke mere for i dag. Peeps, jeg håber, I nød det, og jeg håber, at I vil se med i morgen med endnu mere ARK her på kanalen. Og hvis I rigtig, rigtig godt kan lide ARK også, så husk naturligvis lige at smide subscribe, så I kan følge med, hvad der sker herinde på serveren. Så men altså, peeps, så håber jeg bare, I får en mega awesome dag, og til jer, der allerede har juleferie. God jul, ikke? Peace out, mates. Hej!